Messi, Modric og ham her, Cristiano Ronaldo. Fra i nat har fans over hele Danmark igen mulighed for at spille med deres helte og favorithold i fodboldspillet FIFA 19. Derfor holder flere butikker åbent i nat. Man kan sige, at butikken den lukker ned her kl. 22 i aften. Så åbner vi op igen kl. 00 og klar forhåbentlig til at se en masse friske unge mennesker. I Føtexten på Sears Allé i Aarhus er forberedelserne i fuld gang, før butikken fyldes med FIFA-entusiaster. Jeg har spillet FIFA i mange år, så selvfølgelig skal man ind og have det. Og ingen kommer til at gå tomhændet hjem. Vi har hørt vores kollegaer rundt i de andre butikker, hvad de har solgt de sidste år. Og så har vi så gasset rigtig meget op, fordi vi har masser af unge, der bor her. Så vi har købt rigtig mange spil. Det er ikke kun spillet, kunderne får med hjem i nat. De får en voucher til Blockbuster, og de får chips og nødder og en sodavand. Men faktisk har det været muligt at få fingrene i det ikoniske spil inden nattens udgivelse. Jeg købte spillet her i tirsdags, hvor jeg så har spillet hele tirsdag og hele onsdag. Og så skal man da vel hjem og spille nu også. De ældste fans kan også få fyldt energidepoterne op inden en lang nat. Og så vil der være lidt, man kan købe lidt her til nattens løb. Der vil være lidt juice, og der vil være lidt energidrik, hvis man skal hjem og spille her. Og så får man sin pakke her, og så går man hjem.